Ledningen på plads. Minecraft kører, og er vi live? Vi er live. Hej alle sammen, og velkommen til en lidt speciel video i Minecraft. Kan I gætte, hvad jeg skal? Jeg skal vise rundt i min creative world. Med stigende interesse, så at sige. Der er et par stykker, der har efterspurgt, om jeg ikke nok kunne lave en video, der viste lidt rundt. Og jo, det vil jeg gerne. Og nu håber jeg ikke, I bliver alt for chokeret. Det var Jeppe, han var herinde i går og lave sit hus. Jeg sagde, så skal alle jo, de skal jo lave et hus. Og hvis nu vi lige prøver at undgå lidt for meget. Skide godt det her. For jeg vil ikke afsløre det hele på en gang. Godt, vi starter her. Det her er byens centrum. Eller, så at sige, verdens centrum. Og der er en turist halløjse, hvor der, du er her kort. Hernede der har vi metrostationen. Den første af nogle stykker. Grunden til, at jeg ikke har bygget flere lige nu, det er fordi, at der ikke har været nogen grund til det. Men den her, den er sådan set stort set færdig. Der er lige nogle problemer med skinnerne, som skal løses. Og så er der sådan lidt finjustering med nogle blokke, der skal sættes og sådan noget. Men ellers så giver det nok et meget godt billede af, hvordan det ser ud. Dispenser, der kan give dig en billet i form af noget papir. Den tager vi så lidt senere ud til lufthavnen. Næste, det er hospitalet, som ligger lige ved siden af metroen og lige midt i centrum. Det var sådan set meningen, det skulle være en kontorbygning. Men en eller anden aften, der sad jeg og kedede mig, og så prøvede jeg at sætte sådan et stort rødt kryds af uld på alle fire sider. Det synes jeg egentlig så meget godt ud. Så er der et kæmpe, gigantisk stort Tower of Pimps herinde. Det er en reference til Rooster Teeth og Achievement Hunter. En YouTube-kanal, jeg følger rigtig meget. Så hvis ikke du er subscriber, så vil du ikke lige forstå meningen med et kæmpe guldtårn, desværre. Her der har vi en park, det jeg næsten kalder det. Et samlingspunkt. Med midlertidige huse, hvis der skulle komme gæster. Som I kan se, så er det bare en forstørret mushroom, der har fået lidt bone meal. Og dem kommer der nok også nogle stykker af rundt i verden. Og så hader jeg at have græs i min crazy verden, for det betyder, at der spawner dyr. Undskyld, Piggy, men sådan er det. Her, endnu en bygning med et glowstone tower. Ikke nogen referencer der, bare rolig. Men jeg synes ikke, mine bygninger, de som sådan skal stå tomme. Jeg synes, der skal være en eller anden form for monument i dem. Og det bliver så et glowstone tårn her. Og så lyser det selvfølgelig også op, så det ser fint ud om aftenen. Her der har vi min lillebrors hus. Han har været med til at bygge sit eget hus, og så har han været med til at bygge lidt ting ud i lufthavnen, men det kan I se senere. Det er Casa Morten. Det giver Jeppes. Og der er ikke så meget herinde endnu, da han kun lige nåede at få bygget huset, og så havde vi sådan set ikke tid til at spille mere. Og så gav jeg ham sådan en swimmingpool. Det synes jeg godt, man kunne få. Og så har han en lille have med en tilhørende terrasse. Tilhørende kylling. Jeg ved ikke, jeg er ikke så fed, jeg skal bruge sodør til at komme igennem. Hvis vi lige skynder os lidt. Her. Den har jeg jo set før. Det eneste nye, der er omkring det er, at jeg har fået fyldt glasset ud, og så smidt en fin lille hjørne derind. Og ellers så ligner det sig selv, som dengang jeg byggede det, hvis noget. Jeg mener ikke, der er blevet ændret noget på det. Det næste er Jeppes hus, som han fik lov at bygge i går. Det tog lidt tid, for der var ret meget lag på banen af en eller anden grund.
og vi kunne ikke rigtig få døren til at fungere, men omsider, så fik jeg den til at fungere, så Jeppe, det her, det er hvordan den ser ud, det er ikke det kønneste, men sådan er det. Jeg lavede også et stort ego til. Og så kan man så lukke igen. Det var ellers meningen, at jeg ikke ville have redstone i min verden før, sådan til sidst, sådan ligesom pynt på kagen, og så smide redstone i nogle af mine huse og sådan noget. Men Jeppe, han fik lov. Her der har vi igen en reference til Achievement Hunter. Hvis I ser det, så vil I godt kunne genkende de her fem gutter. Vi har Ray. Så har vi Jack, og så har vi Gavin. Og det her, det er deres, deres officielle skins, når de spiller Minecraft. Gavins, den er så ikke helt færdig. Den ligner mest af alt et økologisk skakbræt. Der skal lige lidt, lysegråt uld ind i. Uldstykkerne. Jeg har ikke haft tid til endnu, men det er i planlægning om at blive færdig. Men de tre andre, ellers lyder underskyld. De fire andre, de er sådan set færdige. Og det var også det, jeg sagde til Jeppe, at han får en ret god udsigt fra sit hus, hvis han dog bare havde husket at smide vinduer i foråret. Det ville han ikke. Det næste, det er igen, undskyld referencerne, men det er igen en reference til Achievement Hunter. Det er deres Achievement City. Det er ligesom centrum i deres creative world, må jeg nok hellere kalde det. Det er der, de laver de fleste af deres let's plays, og det er ligesom her, de har hver deres hus. Og det, det er en nøjagtig kopi, stort set, af deres by, eller af deres huse, logoet i midten. Hvis I gerne vil vide, hvordan det skal bruges til, så vil jeg anbefale især deres let's play, der hedder Plan G. Det er vist episode 3. Så vil I forstå, hvorfor der er en blok, der hænger ned fra loftet. Jeg vil ikke afsløre det, så jeg synes, I skulle gå ind og kigge på det. Og det var forresten Jacks hus. Her der har vi Michaels hus med lidt kung fu. What? Og som det næste, så har vi Gavins hus, fyldt med kunst, lidt ligesom i hans rigtige hus. Og han har sit secret trophy room, nu med to tårn. Så jeg har inkluderet en besked fra Gavins mor, og en tårer. Igen, referencer. Og som det næste, der har vi Ray's hus. Der er der godt nok spawnet lidt dyr. Ray elsker roser, og ellers så har han ikke så sindssygt meget andet i sit hus. Til sidst så har vi, gider ikke have reservedel fra en kylling. Til sidst så har vi Jeffs hus. Hvad er det, de kalder det? Hans monolith. Og det, jeg mener faktisk, at det her, det er højere end hvad Jeffs hus oprindeligt er. Men jeg byggede sådan set bare op til the sky limit. Og herinde, der bor Ryan, og har sin kæledyrsko Edgar herinde. Må hellere lukke igen. Ikke noget særligt der. Det næste, vi skal kigge på, det er fodboldstadionet. Jeg skal selvfølgelig ikke spoil alt for meget, men jo, der var også et fodboldstadion. Og ham der, ham skal vi nok komme tilbage til, bare roligt. Her. Det er en af de konstruktioner, jeg har lavet i Minecraft, som jeg faktisk er mest stolt af. Jeg synes, det ser super fedt ud heroppefra. Ligesom med den her aflange boks, der sådan delvis har taget over tilskuerne. Ned den her. På alle måder. Og så har jeg så, kan jeg godt kan lide detaljen, hvis jeg må give mig selv lidt kredit. At billederne her, det skal så forestille reklamer. Spiller. Virkelig godt tilfreds med den her. Det kunne være, at vi lige skulle fortsætter vi lige om lidt.
Sov. Og vi er vågne igen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg snakker på den måde. Det gør jeg. Næste er det her, som sådan set er mit seneste projekt, som er blevet færdiggjort. Som I kan se. Det var sådan set meningen, det skulle være blevet kaldt ubetalt husleje. Sådan at, ligesom at man havde lejet et hus, og så havde man ikke betalt huslejen, og så kom de og fjernede det igen. Men lige nu, der kan jeg måske bedre lige tanken om, at det er i gang med at blive placeret. Men det ved jeg ikke lige. Det må vi finde ud af. Om der skal lidt flere detaljer på, sådan, så det fremstår mere tydeligt. Der er i hvert fald to guldkraner, der løfter på plads. Den er jeg faktisk blevet ret godt tilfreds med. Det er så også meningen, at billederne her, det skal sådan være nogle reklamer. Man kommer tit til at, eller det gør jeg i hvert fald, kommer tit til at tænke på sådan, drage inspiration fra virkelighedens verden, og der mener jeg, at sådan nogle kæmpe kraner, de engang imellem har sådan en bannerreklame på sig. Så det synes jeg, det var meget passende. Det næste, det er det projekt, jeg arbejder på lige nu. Det er et kæmpestort kontor-ejendomskompleks. Som I kan se, så har jeg lavet rammerne til fire bygninger. Den ene er allerede færdig. Den er sådan set lige afsluttet her for 20 minutter siden. Og så skal jeg så have fyldt ud her i morgen. Jeg tror, jeg tager en af gangen. Så er jeg færdig på søndag. Og så skal I selvfølgelig nok få lov at se det i en af de næste videoer, når det hele det er blevet færdigt. Og det er jeg faktisk også blevet rigtig godt tilfreds med. Jeg kan godt lide, at om aftenen, da, som I kan se, så har jeg smidt glowstone heroppe i kanten. Om aftenen så lyser glowstone igennem, og det ser ret godt ud. Og så kan jeg godt lide de tag, jeg har fået lavet. Jeg har sat jernblokke rundt i hele kanten, og så har jeg så smidt smoothstone slabs på. Som tag, sådan så der er det her lille bump, som man ellers ville kende fra lignende bygninger. Og der kommer muligvis også sådan en dør heroppe, sådan så at det er muligt at komme op på taget, hvis man skulle være på survival. Ja. Og mens vi lige suser rundt, så smutter vi lige ned i metroen. Og minecart. Dutch. Kom nu. Ja, sådan der. Meget bedre. Og så kan vi se, metroen den er ret lang, sådan så at Xboxen kan sådan set ikke loade det hele. Den først gjort nu, kan I se. Og vi er på vej ud til lufthavnen, kan jeg så fortælle. Og der skal så sådan set også bygges en metrostation her. Lige der, hvor I kan se, at den snæver sammen, der skal metrostationen så starte. Ja. Men, og som I kan se, så er turen ligesom taget et par gange. Meningen er så, at jeg lige skal have bygget, hvad skal man sige, terminalen først her på det her kæmpe område her. Og så derefter, jamen, så kommer metrostationen. Om den så bliver inde i terminalen eller udenfor, det ved jeg ikke endnu. Der er også et meget lille byggeri i gang her. Hvad det bliver til, det kan I se i en senere video. Da jeg ikke ved, om det er noget, jeg lige planlægger at begynde på i nærmeste fremtid. Det er et ret stort projekt. Eller det er ikke et ret stort projekt, men det er et meget detaljeret projekt, lad mig sige det sådan. Men det kommer til at høre hjemme i lufthavnen. Så har vi en lille flyver her. Som jeg sådan er nogenlunde tilfreds med. Den kunne godt være blevet bedre, men den kunne virkelig også være blevet værre. Og så selvfølgelig på en landingsbane, som jeg synes ser ret godt ud. Og så hvis vi hopper op i flyveren, så kan vi se her, der er cockpit. Fyldt med crafting tables. Hvad hedder det nu, jukeboxer, meget passende. Her sidder også med et rødt mellemgang, og vi så toilettet med direkte afkast, som man siger. Og så er der ellers bare, der er lidt sengepladser, og så er der lidt kunst på bagvæggen. Og det er sådan set det
for lufthavn indtil videre. Jeg har lidt planlagt, at den skal være... Lige rundt i det her. Jeg har lidt planlagt, at lufthavnen den skal være en del større, som I kan se her på kortet. Den fylder ret meget i forvejen. Men jeg kunne sådan set godt tænke mig, at den var større endnu, sådan så at der kunne være flere landingsbaner, fordi der skal også være terminalen, og der skal være det her projekt herover på den orange. Men det ved jeg ikke nu. I må meget gerne skrive i kommentarerne, hvad I synes mangler. Eller hvad I synes, jeg skulle bygge her. Det må meget gerne passe ind i stilen med det her moderne, lidt clean look. Dog vil det ikke gøre noget, hvis I kommer op med en eller anden bondegårdsidé eller sådan noget. Eller noget, I ved, lignende middelalder, hvad der ellers kunne være interessant. Og der er sådan en ting. Men nu smutter vi hen til det, I alle sammen har ventet på. Nemlig mit hjem. Jeg har selvfølgelig også bygget et hjem. Til at det er her. Det var noget af en hurtig præsentation. Tada! Det er Steve med lidt mere mandighed. Og han har så taget mit hjem, og så står han så og pumper med det. Undskyld. Og jeg postede det faktisk på Reddit her for et par dage siden. Og ingen mindre end Notch, han var faktisk inde og godkendte projektet. Han var inde og, jeg ved ikke, han har åbenbart en eller anden form for specialknap inde på Minecraft 360 forumet. Som gør, at han kan godkende projekter, eller sådan, hvis han synes, at de er gode nok til ham. Jeg ved ikke, hvad det betyder, men det står der i hvert fald derinde. Så det er selvfølgelig rigtig, rigtig fedt. Så har jeg også fået en swimmingpool. Jeg har en lille have. En hel masse træer og et par glowstone lamper. Et lille springvand og et lille vandhul. Og det er Kasser Søren. Og nu skal vi stadig lige huske at give Jeppes hus et navn. Kasser Jeppe. Og så kommer vi ind i køkkenet, og der er alt, hvad man skal bruge. Der er enchanted sværd og enchanted bow. Potion stand, to ovne, et crafting table med et ureovne på. Den her kan jeg ikke huske, hvad hedder. Den hedder... Er den ikke i menuen? Er den ikke? Jo, det er en cauldron. Og et køleskab. Og i dag, der var det vandmelon. Hvad er det i morgen? Der er det fisk. Hvis I gerne vil have en tutorial på, hvordan vi laver det sådan et køleskab her, så laver jeg gerne det. Lad mig igen skrive det ned i kommentarerne, hvis der er noget, I gerne vil se mig bygge. Om det er, skulle være her i forvejen, eller om det er noget, I godt kunne tænke jer at se. Jamen, lad mig vide. Inspiration kunne være fantastisk. Og så har jeg så også her på første sal en fin lille altan med ret god udsigt til boldbanen. Og ellers så er der sådan set ikke så meget heroppe. Jeg har lavet sengeplads til de 7 fede dværge. Og Jeppe, hvis han skulle være bange for at sove alene. Og ellers så er der bare et stort spisebord her. Det galt sådan set bare om at få fyldt pladsen ud, så huset ikke stod tomt. Som I kan se, nok har set, så står der et par senge malplaceret rundt omkring, blandt andet nede på metroen. Og de bliver simpelthen bare sat der, når jeg skal sove imellem mine byggerier. Men nu vil vi lige få afsluttet ved at... Vi vil lige se. Døren var der. Så skal vi skilt. Skal stå... Sådan der. Flot, Jeppe. Nu er dit hjem færdigt. Ja. Men det var sådan set min creative world. Indtil videre.
Jeg håber på, at jeg kan vende tilbage om et par måneder med en del 2, hvor jeg forhåbentligvis har fået bygget endnu mere. Hvis I har lyst til at selv se verdenen live, eller man skal sige blive inviteret, så send mig en venneansøgning på Xbox Live. I kender mit gamertag, det er Hitman Danmark. Og så skriv lige en besked om, at I gerne vil ind og se min creative world, så jeg ved, hvorfor I ansøger. Bare husk reglen, hvis I kommer ind, så skal I bygge jeres eget hus. Og det skal være en vis størrelse jo, som I nok har lagt mærke til, så er der ikke særlig mange små strukturer her. Så det skal minimum have en størrelse på mellem min lillebrors hus eller Jeppes hus. Sådan I ved, i højden og i bredden. Så skal jeg nok finde en grund til jer, hvor I skal bygge det hen. Da jeg allerede har mærket mit territorium med nogle af mine byggerier, der kommer til blandt andet til at være et kæmpestort byggeri her. Hvad det bliver, det får jeg se. Men jeg håber, I nåede videoen, og som sagt, hvis I har nogle gode idéer til, hvad der kunne passe ind i verden, eller hvad I synes, jeg skulle bygge, eller der var andre ting, I gerne ville have svar på, så skriv dem ned i kommentarerne, og så skal jeg nok lave en video med dem. I mellemtiden, så må I have det godt. Vi ses. Hej!